en kort introduktion til fanbevægelse til dig, som aldrig har danset med fanbevægelse før. Vi har 2 stykker, og lige umiddelbart ser de jo ens ud, men vi skal finde ud af, hvad for en, der er højre, og hvad for en, der er venstre. Og det ser man ved at prøve at åbne den. Man mærker hurtigt, at til den ene side vil den ikke åbne, og til den anden side vil den gerne. Den, der hører til højre hånd, er den, der åbner imod højre side ovenfra. Og den, der hører til venstre hånd, er den, hvor overliggeren åbner ud imod venstre side. Så er der en forside og en bagside på hver. Og forsiden er der, hvor man ser, at stoffet går glat ud fra viften. Bagsiden er der, hvor man ser, at der hænger en snip af stof. Så vi vil gerne have bagsiden nedad, når vi åbner denne her vej. Så nu kan man tage en tus og skrive med et lille V fra venstre på denne her. Og så kan man på den, der åbner til højre, og vi tjekker lige, er det forsiden eller bagsiden? Det var bagsiden, så må jeg vende den om. Her har jeg forsiden. Så kan jeg med fordel skrive et lille H her, så man ikke hver gang man skal i gang, er nødt til at identificere, hvad for en, der er hvad. Det er jo nok også en god idé at skrive navn på, eftersom der vil være mange par. Så har vi fundet ud af, hvad der er højre og hvad der er venstre. Så kan man begynde at øve sig i at åbne og lukke. Jeg holder med et godt fast greb, når den er lukket. Så bruger jeg på højre hånd min højre tommelfinger og presser den sidelæns. Samtidig med, at jeg med ringefinger og lillefinger åbner her på bagsiden. Og det er faktisk lillefingeren, der gør arbejdet hernede til sidst. Når jeg har åbnet, jeg kan bruge tyngdekraften til at åbne med. Jeg giver bare slip, så falder den. Hvis jeg åbner ovenfra, så gør tyngdekraften det meste for mig. Men hvis du lægger mærke til her på bagsiden, så er det faktisk min lillefinger, som styrer der. Den presser ned efter. Presser her. Så har jeg et godt fast greb. Og når den ligger i hånden med en strakt arm, så vil den være forlænget nedad, eller være forlænget opad, alt efter hvordan jeg roterer armen. Så denne her rotationsbevægelse kan man med fordel øve på forhånd. Vi prøver også lige den venstre side. Så jeg sikrer mig, at jeg har den, der åbner til venstre. Ja, det havde jeg. Og så sikrer jeg mig, at jeg har, det var bagsiden, jeg vender. Jeg har forsiden fremad, og her skulle der stå et lille V med kuglepen. Så åbner jeg. Nu er det så venstre hånd, der holder fat. Tommelfingeren styrer på forsiden, og tommelfingeren kan hjælpe mig med at presse den vej. Og jeg kan bruge tyngdekraften til at åbne med ved at holde med tommelfingeren her, give slip, så falder den ned. Og på bagsiden vil min lillefinger gøre arbejdet ved at styre. Den kan presse, så den hele tiden holder sig helt åben. Det er så kedeligt, hvis den lukker sig halvt. Det er smukkere, hvis vi får åbnet viften helt. Og det gør vi med den lillefinger der. Det sted, man får vabler, for det får man, det er faktisk inde i hånden. Herinde i hånden, hvor denne her bunden af viften ligger og hviler. Den vil kurre lidt frem og tilbage, når vi åbner og lukker. Så måske vabelplaster kunne være en idé. Eller man kan bare øve sig på forhånd, så man har lidt hård hud derinde. Når vi så skal vifte, så vil man måske gøre det med hele armen og blive meget træt. Så det gør vi ikke. Vi gør det nede i håndledet og laver en vippende bevægelse i håndledet. Og jeg kan placere viften enten herude eller herinde. Der kræver det lidt færre kræfter. Hvis den kommer helt ind og rører herinde, så skal der ikke bruges så meget krudt. Og nu har jeg sandelig vendt bagsiden opad. Se noget. Jeg vender det igen. Her. Fanbevægelse kræver en del flere kræfter end slørarbejdet, fordi de ser ikke ud af noget, hvis de bare er. Det ligner ingenting, før der er bevægelse i det. Med sløret, der kan vi være meget bedre placere os smukt, og så ser det godt ud, bare vi står der. Det kan vi ikke med fanbevægelse. De er nødt til at være i bevægelse næsten hele tiden. Så det er lidt mere krævende. Prøv at øve den her skruetrækkerbevægelse, hvor man drejer i håndledet. Prøv at holde albuerne i ro, og så lav den her skruetrækkerbevægelse. Juk, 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 juk. Og meget gerne øve det, at få tempo på. Bevægelsen skal ikke være ret stor.
Den skal være lille, men den skal være hurtig. Og så også gerne synkron. Ja, så er vi vist klar til at gå i gang.